Her i Mantegnas maleri skal vi måske opfatte den her gravgrotte med stenhuggeriet, hvor kunstnerne hugger statuer og søjler, som det menneskeskabte. Det, som man kaldte artificialia. Landskabet herover til venstre med hyrderne, der er i pagt med naturen, og naturen, Sions bjerg og bjergene i baggrunden, og himlen med skyerne, der løfter og løfter op i det høje, det er måske et billede på den gudskabte del af verden, naturalia.